programmet præsenteres af Oddset. Erik Marksen, jeg har lige haft lidt øvelser. Kåre vil det viskaldt. Du så ret skarp ud af den øvelse. Ja, det er også det er min disciplin, eller mine discipliner. Det, desværre så er det ikke, så det er ikke helt afgørende nok på fodboldbanen, tror jeg. Altså, det ville altså min fordel i hvert fald, hvis det blev det lidt mere. Men lidt afgørende har du været på fodboldbanen for nylig. Du har scoret 2 mål i 2 de sidste kamp. Er det tilfældigt? Nej. Der ligger mange timers hårdt arbejde bagved. Det er sgu nok mere eller mindre tilfældigt. Det må jeg sgu må nok erkende. Men løber man nok gange ind i boksen, så på et eller andet tidspunkt, så rammer den en, og så går i kassen. Og hun har gjort det 2 gange i træk, så det er dejligt. Hvordan har I det ellers i truppen? Det er jo godt vejr, og nu er der måske et par karantæner, der gør, at man skal rokere lidt rundt. Men ellers så er humøret vel højt? Ja, det må man sige. Jeg tror ikke, det kan blive meget højere. Vi har fået rigtig, rigtig mange point, og ja, som du selv siger, vejret er godt, og ja, jeg kan ikke engang komme på noget, som skulle trække det i den anden retning. Selv de der 2 karantæner, det er sgu ligegyldigt. Det, som vi spiller lige for tiden, så spiller vi bare til 0 alligevel, så masser og masser. Må se, om de får der plads tilbage igen, når vi er færdige med næste par kamp. Esbjerg venter på fredag. Hvad forventer du af den kamp? Hvad forventer jeg af den kamp? Det bliver en kamp, som kommer til at minde om mange af de andre, vi har spillet, tror jeg, som kommer til at blive tæt langt hen ad vejen. Det tror jeg også, den gør, selvom vi mangler de, formentlig mangler de to herrer nede bagi. Jeg tror, det bliver en fight, ligesom alle de andre, og vi skal være lige så skarpe, som vi har været. Vi skal putte den ind, når vi får chancen, og forhåbentlig også være lige så skarpe nede bagi, som vi plejer at være. Så tror jeg på, at vi tager den tredje på strive. Så synes jeg ikke, det er ikke sådan en kamp, jeg forventer mig noget helt specielt af, kontra mange af de andre kampe. Og så vil jeg se, at de mange angriber, de ikke får scoret, så står du til rådighed igen? Ja, det er sgu ikke nødvendigt. De kan få et hjørnespark eller 2 i løbet af kampen, så er den sikker. Så skal vi nok nærme 1-0, eller 2-0 for den sags skyld. Programmet blev præsenteret af Oddset.